Rita, Ja, Hugo. fortæller du et eventyr i dag? Jeg fortæller nemlig et helt fantastisk eventyr. Er du klar til at høre det, Hugo? Jeg er så kun klar til at høre eventyret, hvis børnene er klar til at høre eventyret. Ja! Så skal man bare huske at bruge sin fantasi. Yeah! Hej med jer alle sammen. Ej, hvor er der kommet mange. Hvor er det dejligt. Jeg er en prinsesse. Du er en frø. Jeg er en superhelt, og du er min skurk. Jeg er en fisk, der svømmer i en sø. Jeg kan være alt, hvad jeg drømmer om. For med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi, kan I danse med, børn? Med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi. Yeah! Mule, mule, varm! Hej alle sammen! Hej! Jeg kan lave sand om til en kagemand. Og jeg kan flyve højt hen over by og land. Hele verden er en kæmpe legeplads. Juhu! Jeg kan være alt, hvad jeg drømmer om. For med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi, med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi. Yeah! Numsedans! Du, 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 du! Knæk eller pige, det har ikke noget at sige. Bare man kan lide og bruge sin fantasi. Kom så! Med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi, med min fantasi kan jeg altså give mig selv alt, hvad jeg kan lide. Med min fantasi. Yay! Hej! Med min fantasi. Yeah! Ej, hvor er det godt at se jer alle sammen. Ja. Sikker sagt, er I glade i dag? Ja? Rita, er du glad i dag? Jeg er mega glad i dag. Børn, er I glade i dag? Yeah! Det kan jeg også altså glad i dag. godt forstå, fordi i dag skal vi høre et helt fantastisk eventyr. I dag skal vi høre det norske folkeeventyr om de 3 bukkebruser og den store farlige trold. Okay, held for at være den store farlige trold, Rita. Okay, vi siger, at du var trolden. Trolde Hugo. Trolde Hugo. Så siger vi, Sak, du er den lille bukkebruse. Ja. Og Sig, du er den mellembukkebrusse. Og jeg er den store bukkebruse. Ja, det giver jo fantastisk mening, Rita. Ja. Nå, men Hugo og os bukkebruser, prøv at se. Vi gik rundt op i bjergene hele vinteren. Og det var koldt, og det sneede. Og vi glædede os bare til, at det blev forår. Så vi kunne komme ned i dalen og spise os tykke og mætte i det lækre græs. Hvad skulle jeg så lave, Rita? Ja, men så siger vi nu her, mens det er vinter, og vi går rundt op i bjergene, så laver du en troldehule. Den skal du have lavet, inden det bliver forår, Hugo. Godt. Nu går vi op i bjergene. Hej, hej. Nå, så jeg skal have lavet mig en troldehule. Det er jo lidt svært. Er der nogen her, der har noget cement, så jeg kan bygge en borg? Er der en cement bag ved mig? Den røde ting. Den røde. Ej, hvad er dog det? Jeg tror... Ej, jeg ved det. Hallo, hvis vi nu sagde, at der var en flod lige her, ikke? Og så den eneste måde, man kunne komme over floden på, det var, hvis det var, man gik over den her bro, som jeg havde lavet, jeg boede under. Der boede jeg bare her. Og børn, hvis vi nu siger, at det kan godt være, at de er nogle seje bukkebruse, ikke også? Men der er altså ikke nogen, der er lige så seje som mig. Så hvis jeg siger, at det er svært at holde styr, kan I så sige
på jungledyr. Okay, det er svært at holde styr. Wow! Og endnu højere. Det er svært at holde styr. Yeah! Og man må godt se sej ud, mens vi synger. Lav nogle håndtegn. Ja, ja. Er I seje? Hej, jeg hedder Hugo. Jeg er ikke lige så dig. Jeg er jungledyr. Bare se på mig. Stor, gul og plyset og vild med skæg og fis. Vil du være som mig, så er du super sej. Men pas på, for det er svært at holde styr på. Yeah! Det er svært at holde styr på jungledyr. Hvor er I gode! Yeah! Kan I spille luftgitar lidt? Yeah! Sådan! Det er fedt at være mig, jeg kan gøre hvad jeg vil. Jeg kan spise slik eller spille et spil. Jeg leger rigtig meget, især musik og sang. Så keder du dig, skulle du være som mig. Men pas på, for det er svært at holde styr på jungledyr. Yeah! For det er svært at holde styr på... Hvor er I gode! Jeg skal lige hente noget. Hey, hej den der overraskelse. Sesam, sesam. Giv mig den. Jeg så nemlig nogen, der ikke sang med. Og det var lige herovre. Her. Okay, gør sådan her. Nu laver vi rap. Kør så alle aber og alle papegøjer. Vi laver abestreger og papegøjeløjer. I Jesper Husets jungle, så fyrer vi den af. Og danser hele natten, ja hver eneste dag. For vi har masser af musik og fede bongotrummer. Der er ingen, der står stille, når Hugo giver et nummer. Så aber og børn vil I med som gæst. For der er mega sjovt til vores abefest. Men pas på, for det er svært at holde styr. Okay, så er det kun pigerne. Det er svært at holde styr. Okay, så er det kun drengene. Det er svært at holde styr. Okay, så er det alle sammen så højt vi kan. Det er svært at holde styr. Wow! Hvor var I gode? Giv lige selv en stor hånd. Var der nogen, der ikke har fået vand? Jo, sådan. Er der ikke lavet? Sådan. Er der steder? Der på tættet. Skal I have vand også? Ja. Får jeg penge på det her? Sådan. Kør! Nå, ved I hvad? Jeg tror, jeg er klar til at være en vild farlig trold. Så nu finder jeg lige noget kostyme. Vi ses lige om lidt. Hej. Det er der holdt styr. Nå, børn. Vil I hjælpe mig med at tælle ned fra 3? Så siger vi 3, 2, 1. Tada! Prøv lige at se. Er vi ikke bare blevet nogle fine bukkebroser? Jo. Nå. Sak, kan du ikke lige vise, hvordan man er en god bukkebrose? Børn, det der er overhovedet ikke en bukkebrose, er det? Nej. Sig, kan du ikke lige vise, hvordan man er en god bukkebrose? Nej. Ej, Sig, sådan er man altså overhovedet heller ikke en bukkebrose. Bukkebroser, de stanger nemlig. Og jeg har taget sådan noget flot rødt stof med her, som vi kan øve os i at stange med. Nå, Sak, vil du være først? Børn, så tæller vi ned fra 3, og så når de løber igennem, så siger vi olé, okay? Godt. 3, 2, 1, olé! Hov! Ej, nej. Ej, pas på, Sak. Nå, Sig, så er det din tur. Vil I hjælpe mig igen, børn? Så siger vi 3, 2, 1, olé! Ej, aber altså, I skal altså passe lidt på. Vi prøver lige en sidste gang, så I kan passe lidt på, okay? Godt, børn, vil I hjælpe mig en sidste gang? Så siger vi 3, 2, 1, olé! Ej, nej! Aber altså, sikke nogle
Nå. Ej. Ej, tror I ikke godt, vi kan finde ud af at stange nu, aber? Jo, nu er vi blevet ret gode, Bukkebruse. Nu sagde vi jo, at det endelig var blevet forår, og solen skinnede, og vi var klar til at spise os tykke og mætte i det lækre græs. Nå, så er vi bare klar, aber. Så skal vi bare lige have fundet græsset for det. Hugo! Hvad er det, du har på? Jeg har troldekostyme på, Rita. Bernd, er det der et troldekostyme? Nej! Har I måske nogensinde set en trold før? Nej, I har ikke. Sådan her ser trolde altså ud. Hej, Bukkebruser. Hej, trolde Hugo. Prinsesse trolde Hugo. Ej, Hugo, du har altså ikke nogen prinsessetrold. Kys min hånd. Kys min hånd, Rita. Nej, Hugo. Kys min hånd. Nej, Hugo. Okay. I kan ikke komme over broen, eller over her på deres kæmpe store flod lige her. Og den eneste måde, man kan komme over, det er, hvis man går på den her bro. Men hvis man går på den her bro, så kommer jeg, og prinsessetrolde spiser jer. Nej! Jo. Så derfor så er der altså ikke nogen, der kan komme over her. Børn, vil I ikke hjælpe mig? Hvis I ser nogen af Bukkebrusene gå på broen, kan I så ikke råbe Hugo så højt, som I overhovedet kan? Tak skal I have. Så går I lige ud og leger prinsesse. Nå. Nej, børn. Nu ved jeg altså ikke, hvordan vi kommer over til græsset. Hov. Hvad siger I, aber? Nå. Tror Isak er lille nok til, at børnene slet ikke ser ham? Okay, men du skal passe meget på, Isak. Okay? Godt. Hvem er det, der trapper på min bro? Er det dig, lille Bukkebruse? Nu kommer jeg og spiser dig! Nej! Hvad? Kommer der en anden Bukkebruse, der er større end dig? Jamen, så spiser jeg bare ham i stedet for. Okay, smut du bare over, lille Bukkebruse. Ja. Okay, rigtig godt råb, børn. Hvis I ser en ny Bukkebruse, råb Hugo så højt I kan, okay? Hej, hej. Hej. Toodaloo! Det var godt gået, Sak. Sig, hvad gør vi så nu? Hov. Ej, det er da min horn, der falder ned. Sådan der. Nu er jeg næsten en fin Bukkebruse igen. Så. Hvad så, Sig? Er de ikke helt fine? Tak. Men Sig, hvad skal vi gøre, for vi kan komme over på den anden side? Vil du prøve at liste dig og være helt musestille? Okay. Men du skal altså passe rigtig godt på, Sig. Det er lidt farligt. Nej! Hvem er det, der tramper på min bro? Altså, Hugo, helt ærligt, hvordan har du fået en hest? Ja, den lå nok ude bag ved Rita. Hvad tror du selv? Er det dig, mellem Bukkebruse? Nu kommer jeg og spiser dig! Hvad? Nej. Kommer der en anden Bukkebruse, der er meget større end dig, og som har spist rigtig mange pomfritter her til år? Eller sæson? Helt ærligt, Hugo. Hvad? Ja, okay, så spiser jeg bare den store Bukkebruse, så smutter du bare videre. Okay, rigtig godt op, børn. Råb igen, hvis der er flere Bukkebruser, der går på den. Bernd, Sissi, jeg skal prøve at gå over. Ja! Nå, okay. Jeg er godt nok lidt nervøs, men nu prøver vi. Hvem er det, der tramper på min bro? Er det dig, store Bukkebruse? Ja, det er. Nu kommer jeg og spiser dig! Nej! For jeg har fået nogle store, seje Bukkebrusehorn, som jeg kan stange med. Så nu kommer jeg og spiser dig! Spiser? Nu stanger jeg dig lige i maden!
Pukkebruse. Okay, det er i orden, men du skal også sige 1000 gange undskyld til Sig og Sak. 1000 gange mundskyld til Sig og Sak. Mundskyld! Nej, Hugo, du skal sige undskyld. 1000 gange undskyld, og fra nu af så lover jeg, at jeg kun spiser lækker mad op i Piratkronen lige derovre. Okay, det er i orden, Hugo. Så siger vi bare alle sammen er gode venner igen, ikke? Ja. Ja. I er slet ikke bange for mig i virkeligheden, vel? Nej, for børn, Hugo, han er slet ikke farlig i virkeligheden, vel? Nej. Nej, det er kun prinsesser, der er farlige i virkeligheden. Hugo. Nå, men Rita, Ja? skal vi ikke spørge børnene om det der, du ved nok? Jo. Børn, er der nogen af jer, der kunne tænke sig at Og være løb med? op til jeres forældre og hente 100 kroner og komme tilbage hertil. Nej, Hugo! Nej, det er slet ikke det. Vi vil spørge, om I vil være med til at danse den mega seje bedste vennerdans. Yeah! Alle børn rejser jer op, så lærer I den lige. Ja, op og stå, så skal vi nok lære jer den. Godt. Man starter med at kigge til siden sådan her. Vi kunne være i øst eller vest. Når bare vi er sammen, er vi bedst. Så tager man lige fat om en, man kender, eller en, man ikke kender, eller en ny ven, eller en gammel ven. Ja. Vi er bedste venner. Dig og mig. Skal vi lige prøve det igen? Vi er bedste venner. Dig og mig. Vi er bedste venner. Hvis jeg er Andreas, så er du Kai. Så laver man funky kylling. Kan I gøre det? Ja. Hvor I går? Og så kommer igen. Vi er bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Ved I hvad? Den lærer I hurtigt. Man kan altså ikke danse forkert. Man kan kun lade være med at danse, det må man ikke. Man skal bare danse hele tiden. Yeah! Her kan man danse lige hvad man vil. Okay. Når jeg mangler en at grine med, så er du der. En at bygge blive med, så er du der. Er I klar til at danse, børn? Vi kan være i øst eller vest. Når bare vi er sammen, er vi bedst. Gør så. Vi er bedste venner, dig og mig. Vi er bedste venner, hvis jeg er Andreas, så er du Kai. Vi er Bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Hvor er I gode? Dans videre her. Jeg tror, jeg har en sjov en, Rita. Okay, Hugo. Når jeg mangler en at prutte med. Hugo! En og danse tango med, så er du der. Vi kan være i øst eller vest. Når bare vi er sammen, er vi bedst. Vi er bedste venner. Dig og mig. Vi er bedste venner, hvis jeg er Andreas, og du Kai. Vi er Bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Og så her. Vi kunne gå i byen i nattøj. Gøre lige hvad vi vil. Men når bare vi har hinanden, bare tænke hvad de vil. Yeah! Vi er Bedste venner. dig og mig. Bedste venner, hvis jeg er Andreas, og du Kai. Bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Vi er Bedste venner. dig og dig og dig og dig. Bedste venner, hvis jeg er Andreas, og du Kai. Bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Kom så. Bedste venner, du og jeg. Bedste venner, du og jeg. Du og jeg. Wow! Hvor er I seje, børn! Giv os alle en stor hånd. Hvor var det bare sejt danset. Nå, nu skal vi til noget andet virkelig sjovt og dejligt. Ja, hvis der er nogen, der godt kunne tænke sig at få en autograf og en krammer, er der det? Ved I hvad? Så laver vi 4 køer. Og se her, der er en kø herovre. Musik. Hej, vil du så forrest i Rita-køen? Hvem vil stå forrest i den? Hvad hedder du? Lige her. Hvad?